Are you gonna win today? Maybe. Ben, my best. Yeah, the pole. Us. Ready. Hvad går du? Status P til? Lige nu gør Carsten det vanvittigt godt. Mm. Og er klar i spil. Som er klar. Men lad os lige se, hvad sker her. Hvad sker der? Stanger den her ned i. Hey. Sådan. Prima. Er det dig, der er den bedste? Nej. Nej, hvem er den bedste? Mig. Jo, ham der, Andreas. Ja, Andreas og Mibu. Ja. Det kan vi godt se. Sådan, Jesper. Det var sgu meget godt, det der. Jeg kan, når der er kamera på. Ja, ja. Max taste. Max performance. Okay. Count how many? Ah. Hvor mange her? 3. Ja, ja, lige skal også Superliga. Okay. Sådan. Tilfreds med dig, NLK? Ja, altså betragtning af, at jeg jo åbenbart ender med nogen, som spiller det professionelt, så er jeg faktisk meget fint tilfreds med min egen indsats. Det var bedre end mig, var det. Jeg tror, han var den dårligste. Hvordan gik det, André? Det var meget blandet. Starter skidt, kommer godt efter det, så glipper koncentrationen til sidst, som altid herude. Og jeg skal nok ikke gå efter sejren i dag. Har det været sjovt, da? Ja. Hvad har været det bedste? Ja, hvem spilte du med? Kan du huske det? Ja. Super. Har du også fået deres autograf? Har det været sjovt?